Hej YouTube. I dag vil jeg give et shoutout til en kanal selvfølgelig. Det er den her kanal. Det er som min egen, men den har kun 11 subscribers. Der er lagt 74 videoer ud og sådan, og jeg synes selv, at det er nogle okay gode videoer. Jeg gider selvfølgelig ikke se dem sådan rigtig selv, fordi at det er mig selv, der har lagt dem ud. Men jeg synes også, fordi at når jeg har fået så mange visninger, at så ikke har fået så mange subscribers, det synes jeg rent faktisk er lidt underligt alligevel. Så altså, jeg synes, I skulle gå ind på kanalen, fordi at her ligger selvfølgelig link i beskrivelsen, men det er sådan en meget god kanal. Jeg synes, der er nogle meget fede videoer og sådan noget. Så ja. Og jeg regner med, at der måske kommer noget let's play med den her kanal op. Jeg ved det ikke helt. Men i hvert fald. Det er sådan en meget god kanal. Så jeg synes, den skulle have lidt respons der. Ja, tja. Jeg synes bare, I skulle gå ind og subscribe kanalen, og helst meget gerne subscribe den, fordi at det synes jeg vil være dejligt. Så ja. Og jer, der ser videoerne i forvejen, så også lige bare subscribe, hvis I ikke har gjort det, fordi altså, det er jo meget nemmere at se videoerne af det der. Og også husk at selvfølgelig at subscribe den her kanal, hvis I gerne vil se mere. Og ja, kommer noget game og sådan noget ud her. Så bare gå ind på kanalen, link i beskrivelsen, og gå ind og subscribe og like, når I synes. Og ja, det var alt. Så det er da meget fedt. Ja. Så ja, vi ses alle sammen i næste video, så hej hej.